Jeg har valgt den her linje på grund af, at jeg synes, at det var fedt at arbejde med det mest spændende i verden, ligesom mennesket, og hvordan det sådan fungerer, og hvordan vi lever. Og så også at arbejde med naturen og lære om alle de processer, der er, og hvordan det hele hænger sammen. Og på den her linje, så har man biologi på A-niveau og kemi på B-niveau indtil 2G. Og så må man så selv bestemme, om man vil hæve kemi, eller om man vil hæve et andet fag. Nogle af de ting, vi laver på biokemilinjen, er blandt andet, at vi har feltarbejde, hvor vi tager ud i en skov og tager jordprøver. Og så laver vi undersøgelser omkring jorden og biodiversiteten. Ja, og vi snakkede også om, at det er ret vigtigt, at man har et godt kendskab til matematik, og man er klar på at lære det, fordi det sådan supplerer ret mange af de ting, som man har om i de naturvidenskabelige fag. Der er noget meget om at bruge formler, så det er ofte ikke så meget at lære ny matematik, men at anvende matematik. Ja, en typisk team her med studieretning biokemi, det er, at man ligesom har noget teori op ved tavlen, og så bruger man den teori, man lige har lært i for eksempel et forsøg, hvor man så derefter så kan skrive en opfølgende rapport eller lave nogle opgaver til, så man lærer det. En af grundene til, at man kan vælge NSG og vælge biokemi, det er, at man ikke er så mange på holdet. Vi er 10 for eksempel på vores hold, så der er meget fokus på eleven, og du kan nemt få hjælp af læreren. Vores studieretning, det er ligesom også et ret stort springbræt til en masse fede uddannelser, man kan tage, både inden for sundhedsvejen, eller du kan også blive biolog eller gå den mere naturvidenskabelige vej. Som kemiker og farmaceut og nogle af de grene, der er der. Ja, så man skal helt klart vælge den her linje, hvis man også godt vil have sådan en aktiv undervisning, i stedet for bare at have sådan en tavleundervisning kun. Så hvis man er interesseret i blandt andet naturen, grundstoffer og menneskekroppen i sig selv, så skal man vælge de to.